altid vældig spændende, fordi når man sådan kommer og er med i det tilfælde, hvor en friskole er i sin orden, ikke også, og får talt med blandt andet Nikolaj Peter, og ej, du må jo også med om ringen, ikke også. Jeg kan ikke huske, at der var flere af jer, der var med der, men det, yes, det var vist den ved dig, ikke også. Ja. Vi sad i stuen eller sådan noget, og så man så kan se, okay, det blev jo heldigvis til en friskole, og senere fusionerede man så også med dagtilbud, hvilket jeg kun kan anbefale, når sådan noget kan det så være. Så det er spændende at komme, og det gør vi meget gerne. Og ja, i fakt så ganske kort om mig selv. Jeg har efterskolelærer for mange år siden i nogle år, så blev jeg friskolelærer, var det i 19 år, og kom til en lille friskole, var den dengang i Vejle, i midten af 90'erne, hvor friskolerne havde trange kår mange steder, og der var 68 børn, og der skete meget ud af de 19 år, vi endte så, at man var 210 eller sådan noget, tror jeg, men det er i dag 220 på skolen. Så det var jo sådan en lang udviklingsproces, men så valgte jeg så for 19 år siden, eller stod for 8 år siden, og sige det job op, og så blev jeg så konsulent i friskoleforeningen. Og eneste problem med det var jo så, at det var jo altid da jeg selv ringede hen, og så skulle jeg så til at tage telefonen og svare på alt muligt. Men det er spændende. Så, men nu har jeg lovet at fortælle lidt om det her med, hvorfor det her med friskole. Og det, så derfor er det også interessant at blive filmet, så kan I se, om I kan få det sendt ud af andre steder også. Det må I i hvert fald gerne. Jeg plejer altid at starte med lige at fortælle bare en lille smule om det her med historien omkring det her med de frie skoler. Fordi det er meget vigtigt at være om det, og det er jo, nu kan jeg også se, I er jo også en grundtvigkoldsk inspireret friskole, som tror jeg det er formuleret. Og det er mange, mange, mange friskoler. Der er nogen, der siger, at de er grundtvigkoldske, men alle kommer jo på en eller anden måde fra det, der var blandt andet i kraft af Kold, der også skete i midten af 1800-tallet. Det var sådan, at i midten af 1800-tallet, der var det jo, at det sådan kom i gang, det her med friskoler rundt omkring landet, og Kold, han var personen over for Fyn, der han tog nok ikke, det var ikke en telefon, eller han fik et brev, om han kunne måske kende en, eller han kendte en eller anden ny lærer, der kunne tage afsted, rejse et eller andet sted ind i landet, og det var jo typisk, fordi der var nogle bønder et eller andet sted, der havde lyst til at lave deres egen skole. Og det var jo, fordi man havde den sorte skole og katekismus uden at lære. Jeg plejer kort at fortælle at sige, at de der bønder, de var blevet trætte af, at deres børn de kom hjem med striber på ryggen, fordi de fik bank, hvis de ikke kunne lave uden at lære. Og det var egentlig også meget takt med det, som Kold han egentlig mente. At man skulle ikke bare have udenadslærer og sådan noget, altså man skulle virkelig komme til at holde af det, man skulle lære, ikke også? Og så skulle man lære det i takt med ens naturlige udvikling. Altså, og det er jo så kort fortalt det her med, at jamen, så de her små skoler, de blev så dannet i enden af stuehus mange steder, og så, jamen, så når en lille Maren hedder hun, så egentlig af en eller anden grund, jeg har en kollega, der hedder Maren, så derfor er det også et nutidigt navn. Men hvis hun ikke lige var parat til at lære regningen bag, også, så kunne hun jo gå ud i skolelærerens kartofler også, og så hygge dem eller sådan noget. Så når hun var klar til at komme ind igen så, og lære noget mere, så kom hun. Altså det er sådan det der med, for mig sin kort, det der med, hvad er det, der ligger i en friskole? Altså det er ikke sådan bare tyk, altså, og nationale tests og sådan noget, også, som vi jo heldigvis er fri for, som man har i folkeskolen. Og målstyret undervisning og sådan noget, det er meget mere frit, og det er det, man skal være glad for, og virkelig arbejde for at udnytte og så videre. Hvad sker der nu her? Nå, så gik det lige lidt. Så tager vi lige her. Og så var det så, i 1873, der var der mange af de her friskoleforældre der, de var jo enige om, nu skulle man måske prøve at blive enige om, hvad det egentlig var, man var enige om, eller hvad det var, man ville værne om, når man skulle sige, at man skulle passe på sin friskole. Og derfor mødtes de til noget, man kalder Odensemødet, hvor de blev enige om den der resolution. Forældrene bør ikke stilles under noget som helst formynderskab, hverken statens eller sognerådets. Altså det var jo en frihed, som man ville værne om, og egentlig er det noget, man også kan se tilbage på i dag, eller se på i dag, når man taler om friskole. At der er ikke nogen, der skal blande sig i, hvad der sker i friskolen. Det kan godt være, at de der fædre, de ville vende sig nogle gange i deres grave, hvis de fandt ud af,
altså, at der faktisk er kommet en del stramninger og reguleringer, og der er mange af dem, der også er fornuftige nok. Så men det var sådan lige det, det besluttede på det tidspunkt. Det her, det var sådan nogle af de overskrifter, som de også gik ind og talte om, at der skulle være noget frihed i forhold til det her med menneskeopfattelse. Altså, de sagde, at mennesket skabte Guds billede og ubetinget elskede Gud. Ved at mennesket er unikt, der bliver det gennem folket, altså historien, og det er jo meget det med, man lærer af historien, som Grundtvig også sagde meget. Menneskets naturlige stræben er løsningen af gåden. Vi går bare efter at finde ud af, hvad går det hele ud på det her. Statsopfattelse, staten skal være lille, borgernes frihed stor. Opdragelsen og oplysningen, forældrenes ansvar og sag, forældreret. Og der kan man, måske jeg plejer altid ikke at blive alt for politisk, når jeg er sådan noget i den her sammenhæng, men der taler man meget om friskolen. Jamen, det er fordi, det er forældrenes børn, det her. Det er derfor, de har ret til at lave friskolen, hvor vores nuværende undervisningsminister har udtalt, at hun synes egentlig, at børn, det er statens børn. Altså det er sådan noget, man kan sige, det kunne man nok få brugt nogle timer på at diskutere med hende, ikke? Også hvem der har ret i det, ikke også. Så det, det bør være forældrenes børn. Og så skolen må være en stat til tvangsforanstaltning, og sådan noget demokratiopfattelse. Jeg vil ikke komme det hele i fuldstændig ned i detaljer med det, men altså, at mindretallet skal beskyttes, at alle skal have lov til at lave den der frie skole, som de vil. Selvfølgelig skal de overholde lov, og det har man jo også oplevet nogle gange, at nogen måske ikke har gjort igennem de senere år. Der er jo faktisk 5 eller 6, tror jeg nok, frie skoler, der er lukket inden for de senere år. Og nogle af dem, eller ja, det har næsten alle sammen været nogen med for børn med anden etnisk baggrund. Der er altså skoler, der er lukket som følge af, at de ikke har overholdt loven til tilstrækkelig grad. Skolens mål er livsoplysning. Skolens opgave er at vække eleverne, altså gøre dem folkeligt interesserede osv. Læringsopfattelse, det er lidt det der, som jeg sagde med Maren. Barn skal lære til nytte og fornøjelse og frihed. Læring skal ske i naturens orden. Det er der Maren var. Og så læring kan ikke kontrolleres ved eksamen eller karakterfastsættelse. Og det er der jo, altså, jeg mener, der er af vores 280 medlemsskoler, der er 25, der er prøvefri. Og så er der jo selvfølgelig mange, der kun går til 8. klasse, og så har de jo ikke spørgsmål omkring eksamen eller ej. Men det var, hvad de mente dengang. Læring kan ikke kontrolleres ved eksamen. Altså, de mente ikke, det skulle være eksamensskoler, det vi har arbejdet med. Det er så noget andet. Så er der noget, vi kalder de 5 frihedsprincipper for en friskole. Altså åndsfrihed, kunne vælge et andet tilbud end statens. Pædagogisk frihed, kunne ret til tilrettelægge og indholdsbestemme undervisningen efter andre principper end folkeskolen. Også hvordan man sådan strukturerer undervisningen og sammensætter hold og klasser og alt muligt. Økonomisk frihed, som giver de friskoler ret til at prioritere. Altså for eksempel kan man sige, vi har ingen rengøring på skolen. Det gør forældrene. Jeg ved ikke, hvordan det er her. Men det er det mange gange. Altså, der er forældrerengøring, og så siger man, jamen det bestemmer vi, og så får vi jo flere penge, vi kan bruge på lærerkræfter og pædagoger og så videre. Ikke også? Så det er en ting også. Og man også selvfølgelig kan spare op til nogle ting, og spare op til, at man kan få, ja, nu har I fået en fantastisk legeplads derude, ikke også, at det her dagtilbud så fået, ikke også, men altså, at man hele tiden kan spare op og gøre nogle ting, altså i modsætning til den kommunale skole, ikke også, der kører rundt med nogle driftsbudgetter og så videre, ikke kan få lov til at spare op fra år til år. Men økonomisk frihed, den er også ved at være om ansættelsesmæssig frihed. Man kan selv bestemme, hvem der skal være lærer, altså hvis de bliver ansat som lærer, så skal de aflønnes som lærer. Men jeg plejer at sige, selvom den skal jeg snart have udskiftet, den lille sætning. Men hvis man finder ud af, at posten, der kommer kørende herude, er den bedste til at undervise børn i andengradsligninger, så kan man ansætte ham som lærer, selvom han ikke er læreruddannet. Altså, der er ikke ansættelsesmæssige krav, eller uddannelsesmæssige krav. Der sker et eller andet her. Det
det er nok mig. Vågner folk, siger jeg. Og der var lige den her med elevfrihed også. Og det står også i friskoleloven, at skolerne bestemmer selv, eller vælger selv, sine elever. Og det, jeg plejer egentlig at sige, at det er egentlig også forældrefrihed. Fordi det kan også være, at man finder ud af, at vi holdningsmæssigt, der er vi forskellige, ikke, også skoler og forældre. Og så kan det være, at man finder ud af, at vi må skilles, vores veje må skilles. Men elevfrihed, det kan jo være, at man finder ud af, at der er et barn, man ikke kan, hvis behov man ikke kan varetage, og så kan man sige, at det går ikke det her. Det kan dog ikke bare være sådan noget med at sige farvel og tak ud af vagten. Altså der er jo kommet den stramning i friskolen, bestyrelsen er opmærksom på, men der er noget, der hedder FN's børnekonvention, så man kan ikke bare, sige farvel til et barn. Altså barnet skal høres, siger man. Det er noget, det der hedder FN's børnekonvention. Jeg plejer sådan lidt at sige, at det kan være en vanskelig sag at sige det, hvis nu for eksempel det handler om, at en familie ikke har betalt skolepenge i et år, og så skal man høre lille Søren på 6 år, ikke også, om det spørgsmål. Det er tit, jeg bliver ringet op. Hvordan drejer vi lige den her, ikke også? Fordi det giver ingen mening at gøre det. Jamen, så er det bare et lille billede, den der lille friskole, den er så lukket. Men i 1957, men der kan man sige, når man ser på antallet af børn og aldersmæssigt og lærerinde, der står der til den venstre side bag, så har der i hvert fald været tale om undervisningsdifferentiering. Det er en mindre skole end jeres, kan jeg se, også til mig til. Men og i dag er der jo altså det her med de der krav, der hedder 14, 24 og 32 elever på tredje år, og I er så inde under den her undtagelse, som vi har arbejdet for at komme ind i loven, ikke også? Øer, så det er jo fantastisk godt. I dag, der findes der i Danmark, altså vi har jo friskoler, og det er jo så også noget som friskoler og privatskoler. Det hedder lov om fri og privatskoler. Og alt i alt er der 550 frie grundskoler, som vi kalder det samlet set. Og det dækker jo alt fra friskoler, kristne friskoler, Rudolf Steiner-skoler, tyske mindretalsskoler og privatskoler. Og der er fire foreninger, som de her skoler har tilknytning til. Vi har 280 medlemsskoler i de 550, og så er der så privatskoleforeningen, som er den anden store spiller, der de kunne være 1.500 eller sådan noget. Der er selvfølgelig en del flere elever på deres skoler, det er jo meget store skoler. Og så er der som sagt tyske mindretalsskoler, kristne friskoler og eliteskolerne er der også. Så det er de foreninger, der sådan der dækker interesseområdet her. Og bare for at sådan også ved, hvad det nu er, altså friskoleforeningen eller friskolerne, som vi kalder os. 280 medlemsskoler har vi. Og der er der, det ved jeg ikke, for jeres skole eller skoleleder er nok også med i en eller anden form for netværk, måske med nogle andre skoleledere i området. Der er i hvert fald mange, der har nogle netværk via foreningen. Og vi har en styrelse, som er politisk valgt, og en landsmøde, som man jo kan komme til, når det ellers igen bliver muligt. Det var et endags møde i år, men ellers er det et todags møde, som alle jo er velkomne til. Det, der er specielt ved friskoleforeningen, det er, at alt og alle omkring friskolen er at betragte som, eller er medlemmer af friskoleforeningen. Så hvis alle mulige menige forældre måtte have lyst til at melde sig til landsmødet, der er så man velkommen. Det er ikke bare en bestyrelse eller sådan noget, som kan komme der. Der er også mange, der tager afsted med alle deres medarbejdere og sådan noget. Der er forskellige udvalg der, ikke også? Men der har vi et forlisnævn, som nogle gange træder i kraft, hvis der er en eller anden afskedssag, og en medarbejder måske ikke er i en fagforening. Så går vi ind, så er der forlisnævn, der træder sammen og prøver at få en løsning på en opsigelsessag. Og vores hus, friskolernes hus, som ligger i Asperup, lidt uden for Middelfart, der hvor jeg sidder, ikke også, og der har vi jo rådgivning, kurser styres derfra, og en masse kommunikation, som jo er meget vigtigt i dagens Danmark. Det er stadig meget lidt om kommunikation gennem de senere år, og
lobbyarbejde og sådan noget, fordi man skal jo altid arbejde på, hvilke venner har man inde på Christiansborg, som kan tale ens sag. Så når det lige pludselig er. Ja, og der er, vi har det her magasin, som man også kan, som vi også får tilsendt helt sikkert. Nå, men så er det lige lidt sådan, det er jo, det kan mine seere på fjernsynet også lige følge med på i det her. Nej, men det er det der med, når man har et barn, altså når man taler om børn, de lever tre steder, taler vi sådan typisk om. Altså, der er jo selvfølgelig hjem, der er inderst i cirklen, der ikke også. Og så er der en skole, og der er det jo, jamen altså, der har man jo formentlig den her skole, som man har her, og man slutter sig til og sådan noget, den synes man, den minder om, på en eller anden måde om hjemmet. Den bliver sådan en forlængelse af hjemmet. Og de to ting til sammen skal jo så gerne gøre, at barnet bliver klar til at komme ud i samfundet og være nogle gode samfundsborgere og sådan noget. Altså da jeg selv var skolelærer, så var jeg da, og vi havde jo også små klasser og sådan noget, også det går jeg meget ind for. Og der var jeg da altid stolt og glad, når jeg sådan hørte om dem, der så var kommet et eller andet andet sted hen, det kunne være gymnasium eller efterskole eller andet. At man sagde, jamen, altså nemlig blandt andet på gymnasiet, hvor man i hvert fald i Vejle jo mange gange har 233 unge mennesker i en gymnasieklasse. Men der fik vi jo altid at vide, at vores elever, vores unge mennesker, men det var nogle af dem, der rejste sig op og tog initiativ til samling og debatter og sådan noget. Ikke også? Og det er jo det. Det er sådan en af de ting, jeg mener, man i hvert fald kan få ud af at bo på en mindre skole, fordi man er vant til, men man kan ikke bare nødvendigvis putte sig hen bag klaveret eller et eller andet. Også. Altså man kan, man bliver set og hørt, og ens meninger og tilkendegivelser bliver taget til efterretning, men man er ikke enig, og så bliver mødt. Så det synes jeg er vigtigt, og det er det, der kan gøre, at man så jo altså får noget af det hele og bliver en god samfundsborger. Ja. Og så har vi jo så lige videre til det her med der kom lige ind der, men altså det er det, man kalder skolens to ben. Altså selvfølgelig er der en masse faglige ting, og så er der så dannelsen. Og det er sådan noget, det der dannelse, det var der jo for år siden, det var jo et fyord. Det er der nok også nogle af jer, der kan huske, man måtte ikke tale om dannelse, så måtte man være ærkekonservativ og hvad eller andet det også. Men det er faktisk... Det kan alle godt tale om dannelse i dag, fordi det er jo godt at blive dannet, ikke også? Altså, men selvfølgelig kan der ligge mange ting i det. Det er jo ikke sådan noget med at kunne, jo, det er også godt at kunne spise min kniv og gaffel, men altså, ikke på den måde, men altså blive en god borger og et godt menneske dannet, ikke også? Og kunne blive god til at tale sammen, og det taler vi jo meget om generelt også, det der med, hvordan er det, vi diskuterer, og lytter vi til hinanden og sådan noget, ikke også? Så det er jo også en dannelse, og de to ting til sammen, synes jeg lige med det med at være en friskole. Så er der sådan lidt med, hvad er det for en skole, man har. Nogle af de her ting, det er jo også noget, jeg siger, fordi I som friskole, altså en friskole skal hele tiden være i dialog med sig selv. Altså den skal hele tiden være parat til at se på, gør vi det? Gør vi det eller på den rigtige måde? Skal vi prøve at gøre et eller andet der og der? Så der er det bare nogle af de ting, sådan, altså pædagogik og organisering, jamen, Vi gør sådan en udtryksfag og kreativ værksted. Det er en vigtig del af vores skole. Altså det er der mange fra skolen, jeg siger. Der er også mange, jeg var ude på en her for et par uger siden, som også er inviteret mod. Der er mange, vi bliver inviteret ud til mange ting. Jeg tror ikke, om det måske hænger lidt sammen med corona, at mange folk har været spadet ind i deres hjem, og skolen har været kørt der, ikke? Også man har kun siddet foran skærm og sådan noget. Lige pludselig mødes man igen. Så tænker man, hvordan er det egentlig, vi laver skole? Og skal vi prøve at nytænke det? Og der var det nemlig på den skole, der var det, at de godt kunne se, at de havde fuldstændig glemt en masse af det der med det praktisk musiske, altså kreativt værksteder, ikke også. Det havde de helt glemt, det var blevet skåret ned til benet og sådan noget, og det er jo virkelig sådan, fordi selvfølgelig koster det lidt også, og koster det også noget, men det er en væsentlig del af det med en friskole, at man, synes jeg, skal vægte det gerne ligeværdigt, både det boglige og det praktisk musiske. Fordi det gør, at altså, og der kan også være nogle børn, der har det svært med det boglige, også, og så er det praktisk musiske, jamen det er ligesom åndehullet, det er også, man lige kan komme op til vandoverfladen, og det, altså, fordi alle børn kan et eller andet også, og på den måde kan man finde ud af, hvor de,
hvad de kan. Men det kunne være noget af det, vi har ikke klasser, kunne man for eksempel sige på vores skole, at vi underviser eleverne i hold. Vi har høj faglighed i boglige fag, vi har engelsk fra børnehaveklassen, altså det er bare eksempler, det kunne også være tysk. Der er også nogle, der er jo mange, der siger, at tysk det er jo helt forkert. Det skal jo til engelsk tidligere. Nu ved jeg godt, i folkeskolen og regi er det også kommet lidt tidligere. I gamle dage var det jo først til 7. klasse, man startede med tysk. I der år børn generelt måske er trætte af at gå i skole. Så er det virkelig godt at sætte ind med et fag. Så, men det er jo sådan noget af det, man kan sige. Altså, alle bolde kan jo være gode at have i spil. Og det hænger også sammen med det der med værdigrundlaget. Der er sådan, som der stod på den anden slide, der at vis mig dit værdigrundlag, jeg skal sige, der, hvem du er, eller hvilken skole du har. Også. Altså, jeg har også fundet jeres værdigrundlag, jeg kan ikke huske, om jeg har det med. Altså, nogle gange kan det være nemlig være en tekst, og det kan også godt mange gange jo være kogt ned til nogle få pinde og sådan noget. Jeg plejer at sige, at et værdigrundlag, det skal gerne være sådan, at alle på en eller anden måde kan huske det. Altså også alle forældre, ikke i detaljer og alt muligt. Men altså hvis man sådan er onkel Kurt, bliver spurgt om, hvorfor har I valgt, at jeres barn skal gå på Fugl Friskole? Hvorfor det? Jo, men det er fordi sådan og sådan også. Altså, jamen de har måske mange praktiske musiske fag. De små klasser, morgensang, de er på lejerskole og sådan nogle ting. Altså nogle af de ting, man sådan kan hurtigt nævne, at det er noget med friskolen, gennem nogle eksempler på det, ikke også? Det, der er vigtigt så bare, det er som den paragraf 1, det er fra friskoleloven, at det, der er vigtigt, det er bare, at man altid skal huske, man skal give en undervisning, der stemmer over med skolens egen overbevisning og tilrettelægge undervisningen og enstemmelse med den overbevisning, men så derudover også, at den undervisning, man giver, den skal kunne stå mål med, hvad der almindeligvis kræves i folkeskolen. Det er sådan grundlæggende med, ja. Så sådan lidt med, hvordan dagen er op. Så er det bare sådan en, jeg sender de her slides, så I skal ikke huske alt det, jeg skulle have skrevet. Nej, men det er jo altså ikke alt er lige vigtigt, vel? Altså, men der er både nogle begreber og nogle fag og så videre, ikke også? Som kan være sådan en god brainstorm, hvis man en dag kigger på, hvordan er det egentlig vores skole er. Hvad er kvalitet for den enkelte friskole? Hvad er målet? Hvad er værdi? Hvad vil den frie skole have mere af? Hvad vil den frie skole ikke bruge kræfter på? Ja. Det er sådan en slide, der fortæller bare i overskrifter, værdigrundlag. Det er noget med fællesskab, menneskesyn, samfundssyn. Individ. Jeg må endelig spørge, hvis der er noget, I har brug for. Det er jeres værdigrundlag. Og det er jo fint med, altså, at man får en masse ord på det. Også. Der er så også nogen, der derudover måske bare lige har, som indledning, kunne man lave fem og sådan et lines eller noget eller andet. Også. Men I skal jo blandt andet også, at I vil bruge naturen og vandet og sådan noget, også undervisningens fornemmeste opgave er at give børn lyst til at lære, og I har også med IT, hvordan de bruger det og sådan noget, også. Så ønsker at inddrage fjorden og naturen til en spændende og givende undervisning, og det er også rigtig, rigtig fint, det også. Så fordi, og det der nemlig er mange gange, det er, altså nu er I jo selvfølgelig, nu er I jo den eneste skole på øen, men derfor er der jo sikkert mange, eller nogen, der måske også vælger en skole på fastlandet, ikke også. Men det der er vigtigt, når man tænker på, hvordan et værdigrundlag ser ud, det er også, når folk måske så overvejer at flytte til øen eller et eller andet, ikke også. Altså, så er det vigtigt, at jeg synes, at I har en god hjemmeside. Jeg synes, den er flot og alt det der, men det er også vigtigt, at man sådan rimelig hurtigt kan prøve at se, hvad er det. Hvorfor skulle det så lige være den her skole også? Kan man ændre værdigrundlaget sådan uden via? Ja. Altså det er selvfølgelig lige, hvordan man gør det, altså hvad I har sådan, men man skal have et værdigrundlag. Når man tænker på, det er ikke noget med ministeriet eller noget. Nej, der skal bare være et værdigrundlag. Ja. Og det er det, jeg, altså da jeg selv på skoleleder der, forsøgte vi sådan næsten med jævne mellemrum at have det i spil, ikke også? Mm. Og det var, vi havde meget
detaljeret værdigrundlag med nogle få overskrifter, som uddybede i sådan en lille folder. Jeg en gang jeg husker, brugte en hel lørdag på stort set bare at diskutere én sætning. Også, altså, og det er jo ikke fordi vi blev uvenner eller et eller andet, vel, men hvad er det? Hvad betyder det, at man skriver, at man tager udgangspunkt i det enkelte barn? Eller sådan noget, også? Altså, det er jo godt, at voksne og eller hvad hedder det, lærere og forældre kan drøfte det, ikke også? Altså, og hvem er der har ansvaret for barnet? Altså, alt lige fra, at barnet husker sit idrætsvalg osv. Så sådan nogle ting er gode, og så kan, men man kan så godt ændre i det. Det skal bare være det på grund af det. Ja. Det er... Og igen, jeg glemmer også til gengæld heller ikke en gang, hvor vi havde ansat en lærer, som vi stadigvæk er på skolen, og han er vildt god glad for mig. Så når man først et par år efter, der fandt jeg ud af, at han aldrig havde læst vores værdigrundlag. Og det, men det er jo ikke, for, det var min skyld egentlig, at jeg ikke havde forlangt mere af ham, ikke? Også i den sammenhæng. Også, fordi det skal jo ikke være, jeg plejer at sige den der sætning med, at hvis der kommer nogen ind på, tilfældigt den der døren ind på lærerværelset eller hvad andet, også. For, hvordan er det nu med jeres værdigrundlag, ikke også? Altså så er der, skal lærerne jo ikke sidde og sige, om han er her ikke i dag, han ved det, vel? Altså alle skal gerne sådan lige i hvert fald ellers den der 1, 2, 3, 4, 5 pinde, ikke også? Som man måske også nogle gange kan være nødt til, hvis man skal forklare en eller anden i familien, hvorfor har vi valgt den her skole, ikke også? Så er det, det er på en eller anden måde, synes jeg, man skal have det inde under uden. Ja. Så er det jo så, som I også, altså som man jo ved, altså en hvordan er man organiseret, som skole er, altså den, der er en skole leder derinde i midten, kommer jeg lidt tilbage til bestyrelsen, der har den overordnede ledelse, lærerne, pædagogerne og så eleverne. Men så også ude i periferien, så er der lokalsamfund, der er hallen, der er kirken, der er foreningslivet også. Og mange siger jo, altså det er også derfor, man så mange gange, så ofte, hvis der er en folkeskole, der lukker, så er det jo klart, at alle i lokalområdet, de rykker på ofte barrikaderne også, fordi det er samlingsstedet, altså det mange er afhængige af den hal, eller hvad det måtte være, ikke også? Og man siger, mange steder siger man også, at skolen er det sidste fællesskab, vi har. Hvad er det, man siger? Altså, så derfor værner man om det, ikke også? Selvfølgelig gør man det. Ja, så er der så derudover, bare lige, så kommer en lille paragraf her, det er så vores friskolelov, der var 36 af, der siger det her med, at man kan have et dagtilbud, altså en privat institution, som det hedder, og det er jo så det, I fusionerede. Var det 2 år siden, eller hvad? Peter, eller noget, det? Men det er jo 1. januar, vi... Nå, 1. januar. Vi blev slut sammen. Ja. Yes, ja. Så det er ikke en så gammel sag. Nej, men så det er det, og det er faktisk ikke så meget. Så det der med vuggestue, det blev faktisk først, tror jeg, var i 13 eller sådan noget, det blev en mulighed. Før den tid var det så med børnehave, som var fra 08 eller sådan noget. Så det er sådan ganske. Og så havde jeg også lige lovet sådan at fortælle lidt om det med organiseringen. Og det er jo det, jamen, altså der er jo en bestyrelse, som har den overordnede ledelse. Der er altså at sige, man skal ikke kalde det en forældrebestyrelse, for så bliver forvirringen først helt totalt. Det er en bestyrelse, og det er jo egentlig, hvis man skal sammenligne det med noget andet noget fra tidligere, jamen så er det egentlig kommunalforvaltning, eller kommunen eller sådan et eller andet, det kan også kunne man sige. Fordi bestyrelsen, den er den overordnede ledelse på den her selvejende institution. Der står, at bestyrelsen kan træffe beslutninger om hvert andet spørgsmål om skolen, som bestyrelsen selv ønsker at træffe beslutninger om, og bestyrelsen har ansvar for helheden. Der er der den daglige ledelse, det er jo skolelederen. Det er sådan... Der kommer en lidt andet diagram her, fordi det er så jo aktuelt her i det her tilfælde specielt, fordi der jo så også er et børnehus, og der, jeg ved så ikke om der er det, men oftest er der en forældrebestyrelse. Har I en forældrebestyrelse valgt også, eller? Ja. Ja. Og så ved jeg ikke mere, den daglige ledelse af børnehuset, der er en afdelingsleder der, eller hvordan er det nu? Det er Bente. Ja, det er Bente, ja. Ja. Der er sådan i anførselstegn egen økonomi, det skal det jo være, altså der skal være et selvstændigt budget og et selvstændigt regnskab, som endeligvis er en del af skolens samlede budget, og
samlede regnskab. Og så hvordan sådan strengene er over til det også. Og det er stadigvæk skolelederen, som er så altså over børnehuset og så allerøst bestyrelsen. Så det er sådan, det er. Hvordan med tilsyn? Der kommer vel også noget tilsyn til dagtilbuddet, der også... Ja, det er kommunen. Ja, men det, det er meget forskelligt, hvor ofte det kommer og sådan noget, men nu det er for meget... Ja. I har vel haft besøg på af dem også, mens I var under friskolen. Det er, kommunen kommer nu her. Ja. Jamen, der er jo to gange på grund af sygdom. Nå, så det er lige så trappet. Ja, det skulle have været. Nå. Ja, der er jeg kommet bagover. Ja, og vi har været på tilsyn. Det er bare afholdningsmødet, der har været afløst. Ja, okay, yes. Så. Ja, ja. Og der er jo sket meget der med dagtilbud. Altså, der er jo kommet det, der hedder de stykke pædagogiske læreplaner og sådan noget. Så. Men du sagde forældrebestyrelsen, men ja, yes. Ja, sådan noget. Ja, og det er så let nu. Nu er der jo så flere bestyrelsesmedlemmer, så derfor er det jo også relevant. Ja. Men det er sådan lidt, hvordan er det så med den her bestyrelse og skoleleder og ansatte og så videre? Det er meget noget, vi bruger meget tid på og ofte. Fordi man har jo så selvfølgelig bestyrelsen og en streng ned til skolelederen, og så streng ansatte og forældre. Og der er det, der hedder armslængdeprincippet, hvor det jo er meget vigtigt, at bestyrelsen ikke blander sig i det daglige arbejde. Så altså, det er fordi, jeg tror, det er et problem her. Men altså, det er det der med, jeg plejer sådan at sige, hvis man som bestyrelsesmedlem møder nogle forældre ude på gårdspladsen, eller sådan noget, og så der kommer en hen, og hvis en forælder, hvis barnet lige har haft en meget uheldig dag med sin lærer eller et eller andet også, og så går forældrene direkte hen til bestyrelsesmedlem og siger, nu må I simpelthen gøre noget ved det, også? Han er simpelthen så hård, eller den lærer der. Ja. Men så er det bedre for at have sagt, du skal bare, jeg synes, du straks skal tage fat i din lærer, ikke? Du skal ikke gå til mig. Altså, det er det der med, fordi ellers bliver man sagsbehandler, ikke også? Og det skal man ikke være. Altså, man skal holde det væk og sige, jamen, du skal tale med din lærer der om det, eller dit barns lærer, og det kan jo så ske, det måske ikke hjælper. Og så er det jo selvfølgelig godt, man har en skoleleder, man så kan gå til, ikke også? Og der skulle det jo selvfølgelig gerne kunne holdes dertil, ikke også? Fordi det er de professionelle, der er ansat, ikke også, som skal tage sig af det. Så, og det er det, man kalder armslængdeprincippet. Hvorfor det skrevet, det skal være sådan? Hvis jeg provokerer lidt, hvor står det skrevet? Det skal jo være. Jamen, det står i lov i friskolen. Altså, men altså, dertil, udover kan man så sige, at det, altså, det bliver også hurtigt fuldstændig kuldsejle det hele, ikke også? Fordi hvis man så lige pludselig begynder at fornemme, altså hvis der er en skole, eller lige pludselig begynder at fornemme, at forældre begyndt at direkte gå til bestyrelsesmedlemmerne, ikke også? Bestyrelsesmedlemmerne altså, ville for det første måske heller ikke nødvendigvis ane, hvad de skulle gøre ved en masse af den slags problemstillinger. Og hvor var altså, så det? Så plejede en gang, havde vi de her billeder, som køringssten. Og så kunne man sige, jamen, så ville skolelederen egentlig være puffet ned som sådan en køringskugle ned i hjørnet af billedet der, ikke også? Fordi hvis vedkommende slet ikke skulle tage stilling til det, altså det er det, man skal sige, det skal skolelederen kunne tage sig af. Altså, fordi det er der en gang imellem, at det ikke hjælper. Altså, man synes, man har snakket med lærer Poul eller sådan noget tre gange om det der, ikke også, altså ikke gjort noget med det, så er det klart, så går man til sin skoleleder og siger, nu må du altså, ja, jeg har prøvet og så videre, og hvordan det så, altså nu har jeg som sagt også været skoleleder, ikke også, og så er det jo nogle gange, man så sætter sig ned selvfølgelig og snakker med den forældre og den lærer, og hvad der sker med det her, ikke også, altså der får man så løst det. Det er jo så lille et sted, og man bor så tæt, så det er jo ikke nemmere at undgå, at det alle ved alt. Nej, og det ved jeg godt, og det ved jeg godt med særligt, og det er med på. Og det er heller ikke sikkert, det er nødvendigvis et problem. Altså, det er bare, man skal vide, det er bare sådan, at alle ved, jamen, det er Bente, så Kessler, der i sidste instans er den, der, det er hende, der er skoleleder, ikke også? Altså, hun skal formå det, ikke også? Altså, fordi nogle gange er det jo så sådan, at nu bliver det meget dramatisk, det her. Men hvis en skoleleder så siger, at jeg kan simpelthen ikke få det her til at fungere, så må hun gå til sin bestyrelse, og I har formentlig i jeres vedtægt, at
det er bestyrelsen, der i sidste instans ansætter og afskeder lærere, ikke også? Altså, så er det jo der, hun går ind og siger, at jeg har prøvet at få det her til at fungere i lang tid. Nu tror jeg, at hun må gøre et eller andet, desværre, ikke også? Altså, og så siger hun jo formentlig ja til det, også? At man bliver nødt til at afbryde samarbejde. Altså, og det er jo der, hun er sådan ligesom den administrerende direktør, kan man sige, ikke også? Som skal kunne løbe det. Må jeg stille til? Ja. Hvad så hvis det er, nu nævner du en situation, hvor det er en lærer, der er uenighed med. Hvad så hvis det er skoleledere, der er uenighed med? Så går det med til bestyrelsen. Altså, der siger man, og det lyder lidt langhåret det her, men man siger faktisk, hvis der var en lærer, kunne det også være en lærer, hvis der er en lærer, der var lærerne, som jeg oplever som sagt mange ting i mit job, ikke også? Og jeg har også oplevet en hel lærergruppe, der var utilfreds med en skoleleder. Jamen så skal hvis de skal klage over skolelederen, så skal de gøre det igennem skolelederen til bestyrelsen. Altså, og fordi man kan sige, ja, altså man siger normalt, hvornår må man så aldrig gå til bestyrelsen? Jo, der er det der med de tre kasser, det er sådan et populært sagt igen. Hvis der har været noget med, at der enten er blevet slået på kassen, taget af kassen, eller været i kassen, det er sådan lidt... altså, så går man direkte også, fordi det er klart, hvis der er tale om svig eller et eller andet også, eller noget andet. Men en klage, altså det sker jo også en gang imellem, at der er en eller anden forælder, der klager over skolelederen, og så sker det igennem skolelederen. Og så må skolelederen selvfølgelig, fordi skolelederen er nødt til at sige, at jeg har arbejdet med den her sag med den her forælder, og nu er han, hun, de meget sure på mig, de har skrevet det her. Så vil man jo sige, sådan ser det ud, det er de har bedt mig om at fortælle jer. Og jeg synes, jeg prøver at dit den og datten af os. Altså. Så det er bare den vej af os, altså, fordi hun kan jo ikke, en skoleleder eller han kan jo ikke, altså, hvis man lige pludselig fornemmer, han lægger alt ned i en stor, tung kiste, og inden det sker, også, så kommer det ud på anden vis. Også? Altså, sådan har jeg også lige haft en sag et sted, også, hvor lige pludselig åbnede Pandoras æske sig, også, og der havde lå rigtig mange lig i den kasse. Også? Altså, og det var jo fordi, der var en, der bare havde siddet fuldstændig på det, også, og overhovedet ikke gjort noget ved noget. Men det sker, det finder man jo så ud af til sidst. Så altså, klager skal egentlig ske gennem skolelederen, kan man sige. Og det, altså igen, bruger jeg jo tit mig selv også, altså sådan igennem 19 år, der var der også nogen, der var sure på mig en gang imellem, og det kunne også være forældre, jeg havde en konflikt med eller et eller andet. Og så fordi jeg skulle også læse mine skulder af, ikke også, og så kunne jeg jo også kunne gå til min bestyrelse og sige, jeg arbejder hårdt på for det her løst, ikke også, og jeg har gjort det og det, altså det var bare sådan ligesom en, hvad skal man sige, en orienteringsting, ikke også, fordi jeg ville jo også have min sti ren, ikke også, altså sådan at, hvis det måske så skulle ende med til sidst, man må nødt til at sige, vi kan ikke få det til at fungere. Altså, det er enten dem eller mig, eller et eller andet også. Altså, så fik man måske så formentlig, ja det gjorde jeg jo, fordi jeg blev ikke fyret. Jeg sagde selv op til sidst. Men altså, så ville man jo sikkert få medhold i, jamen det må vi prøve at løse på en anden vis også. Og så kunne det være, man blev enige om at skilles, altså hvis det var en forælder eller et forælderpar. Så det er, ja. Og der er det der, den sætning, der står dernede, den ansatte skal være loyal overfor, eller de ansatte skal være loyal overfor skolens ledelse. Og det er sådan noget, for eksempel fagforeningen går rigtig meget op i også. Altså de siger virkelig til lærerne, at de må ikke gå direkte til bestyrelsen. Og det er i modsætning til, hvad man egentlig kan gøre i folkeskolen. Det er fordi, det er en selvejende institution med egen bestyrelse og sådan noget. Der er en helt anden loyalitetsforpligtelse. Så hvis det er sådan, at nu ved jeg godt, at jeg er et lille samfund og sådan noget, så det er jo heller ikke, fordi jeg kommer og siger, at nu skal der laves om på alt muligt. Men hvis når du går direkte til en bestyrelse, så ved fagforeningen faktisk godt, jamen, så kan det være fyringsgrund. Men nu er der mange fortæller, at det sker heldigvis sjældent, at det er der. Altså, fordi altså, så ville de måske, hvis det var en større skole, så havde de en tillidsmand her også, som de så ville gøre brug af. Og den person er beskyttet eller sådan noget også, så derfor er det jo den altså, person, eller en AMR, altså arbejdsmiljørepræsentant. Jeg ved ikke, om I har nogen af det ene. Det er jo ved 10 ansatte, man har en arbejdsfælder. Man kan jo godt have det lidt mindre. Ja. Men ja, det var lige sådan en idé. Og så altså bare lige, for I også ved lidt om, hvor er vi henne sådan som friskole. Altså, det er jo en selvejende institution med egne vedtægter.
Og vi har så ovenover os, det er København Undervisningsministeriet, eller STUK, som er Styrelsen for Undervisning og Kvalitet, som selv er styrelsen her. Og så er der så vores det der fagforening, lærerforeningen FSL, som er dem, der er den forhandlingsberettigede organisation. Og så MOS, det er så egentlig MEDST nu, for alle Moderniseringsstyrelsen, men nu er det Medarbejder- og Kompetencestyrelsen. Så er der sådan nogle forskellige ting, mindre begreber ude for kommunen, ikke også, som jo kan stå med meget små typer, det kan også stå med meget store typer, fordi det er jo meget forskelligt, hvor godt, altså hvordan samarbejdet er med kommunen. Nu tænker jeg, ikke et dagtilbud som sådan, men skolen, ikke også, altså, det, altså, ja, nogle steder tilbyder de så gratis svømmehalstider eller et eller andet, det er også kommunen, altså, men det er sådan en masse kan-ting, der kan være. Decentral løn, det er sådan noget, som lærerne skal have, det der hedder ny løn, decentral løn, det er sådan noget, FSL er inde over, hvis der ikke er en tillidsmand. Ja. Spørg endelig, hvis der er et eller andet, fordi vi er jo ikke flere, end vi sagtens kan klare det hele. Altså, bare kort fortalt økonomi, hvordan er det sådan en skole kører? Ja, selvejet institution, og så får man så 76% af, hvad en folkeskoleelev kostede for 3 år siden. Så derfor kan vi jo kun gå ind for dyre, dyre folkeskoleelever. Og det for nylig kunne vi jo altså så, som vi talte om, inden noget her, drage ledelsen suk, da regeringen kom med deres udspil til finanslov, fordi de heldigvis fortsætter med op til 76%. Fordi ja, jeg prøvede engang at være med hestekuren der efter finanskrisen, hvor man gik fra 75 og ned til 71. Så der lukkede nogle skoler dengang, det var sådan, så er det jo simpelthen der højere. Sådan. Og 5. september, jamen det er simpelthen det, jeg plejer at sige, at man skal kunne vække en skole kl. 3 om natten og spørge, hvilken dag der er vigtig i løbet af året. Og det er 5. september. I år var det så 6. september. Men hvor man tæller, hvor mange børn er på skolen. Og så får man tilskud ud fra det hele året, hele det kommende finansår. Og så reguleres det selvfølgelig igen året efter. Og tilskud til SFO og skolepenge. Det er sådan økonomien sådan ganske kort sagt. Ja, jeg skal nok holde øje med jeres øjne og sådan noget, ikke også, men altså, nej, men det er bare nogle af de ting, som jeg synes også er vigtigt. Det er det her med, hvad er det, når man taler om en skole? Og det er ham der, det er Jules Jørgensen, som nogle af jer har hørt noget om. Han er professor emeritus, som det hedder, når folk jo er gået på pension. Og for et års tid siden, ej, det må jo efterhånden være 2 år siden, for det var før corona, der var han med til sådan et kursus, vi havde, og han sprang op på scenen, og dengang var han 89 år, ikke også? Og han stod der og holdt foredrag i 1,5 time uden et eneste stykke papir, altså om alt det her med, han brænder virkelig for børn og deres vilkår. Men han siger det der med, at have kammerater, det handler det om for børn selvfølgelig, at have det godt med læreren, opbakke dem hjemmefra, og så opleve, at man slår til. Og det er sådan nogle af de ting, der som selvfølgelig er væsentligt. Og det der med at have kammerater, det kan jeg jo også selv tit, og også selv som far og sådan noget til 4 børn, også opleve, hvordan det er noget, der virkelig er noget, der sidder inde i en forældres hoved. Har mit barn med nogle kammerater også, og det er der virkelig meget fokus på, og det er for skole hver dag. Og det kan helt klart også være en udfordring i en lille skole. Altså, det var det også på, altså selvom jeg er skole, og alle elever også, men det var mine også. Og mange gange, det kan godt være en forholdsvis stor skole, men en klasse kan jo godt være lille alligevel, hvis der måske kun er 2 drenge og 5 piger eller noget andet også. Altså, så er det ikke nødvendigvis det lige trigger med 2 drenge. Så det at have en kammerat, det er en stor bekymring for mange, og hvordan kan vi få det her til at køre. Det er vigtigt. Og så have det godt med læreren, det er selvfølgelig også vigtigt. Og når man så har en friskole, så har man formentlig også nogle meget passionerede lærere, som har ønsket at søge job på den her skole. Og de har typisk også et rigtig godt forhold til deres børn, til skoleeleverne. Og det er også vigtigt, at man der sådan kan fornemme, jamen altså, at
at der er en også er en opbakning fra hjemmets side også til det her til den her lærer. Ja, og så er nemlig opbakning hjemmefra. Det er også vigtigt, at man kan se og fornemme, og barnet også kan se og fornemme, jamen, der er forældrene møde hen på skolen eller andet, jamen, så kan det være, at de i skolen taler om, jamen, altså der har min far og min mor var derinde i går, og så kan der være nogle andre, der siger, nå, min de var ikke derinde, eller sådan noget. Altså sådan en opbakning, det der med, at man gerne skal kunne se, jamen, der er man, der har forældrene været der, og det fornemmer barnet. Jamen, det synes jeg, som mine forældre var vigtigt at komme her på skolen. Det er sådan også en måde at se på det der med opbakningen. Og så oplever man, at man slår til. Det er jo det der med, at vi er så nervøse for vores børn. Altså, man taler meget om det der med, at de må ikke fejle. De må overhovedet ikke få lov til at fejle. Og man taler jo generelt også om det her med 12-talspigerne og sådan noget. Også, det er, jeg tror heldigvis, der er et opgør på vej. Men der hørte jeg på et tidspunkt en, der hedder Sofie Mønster, sådan en forælder, der har sådan en forening, hun rejser rundt og holder foredrag for. Og hun fortalte om, at hun en dag, så sad stod derhjemme i sit køkken, så var hendes datter på Filippa, det hedder hun næsten op i 4. klasse, hun var kommet hjem, og så havde hun fortalt om, at hun havde oplæg hen i skolen, og hun stod og holdt det her foredrag for resten af klassen, og så sagde hun så, men lige pludselig, så gik jeg i stå. Og moren, hun stod og lavede mad deroppe, og moren og tænkte Sofie Mønster der, ikke også? Hun gik fuldstændig i hendes hjerte, det var ved at gå i stå, da hun hørte, at hendes datter jo altså var ved at blive afbrudt i sit oplæg henne. Jamen, så sagde hun, hvad gjorde du så? Og så sagde pigen jo så bare, jamen jeg startede da bare forfra. Altså, det der med, selvfølgelig startede jeg bare forfra, altså, fordi det er orden og fejle, altså, det sagde hun ikke, vel? Men moren var bare så nervøs for, at hendes datter lige havde fejlet der og eller andet, eller var, og det var frygteligt. Altså det vigtigste var egentlig, det var jo det, hun så efterfølgende var så stolt af i moren, det var, at datteren kunne heldigvis se, at der skete jo ikke noget af det. Jeg startede bare forfra, også, altså ligesom at det var min slides, hvis der måtte sidde 300 mennesker her, også, og så gik de i sort før, så fandt jeg ud af at starte den forfra. Altså, det er i orden at fejle, og det er ikke mange mennesker tror, nej, det er det ikke, men det skal vi bare sige, jo, det er godt at fejle, det er også godt at ikke at få 12 i skolen. Det er det der hedder, det er på den måde oplever man, at man står til. Det er sådan noget, der er vigtigt. Ja, så er der sådan noget med kommunikation, som jeg også plejer at sige, det er jo også vigtigt, at man er god til at kommunikere videre, og heller ikke overdømme forældrene med alt muligt unødigt information, altså at man sender noget for næsten hver eneste time. Der er det jo tit rart, hvis jeg kan provokere nogle lærere, at man skal sidde her lige på forreste række også, som skriver eller andet for hver eneste time. Men jeg synes, at man skal skære ned på noget af den der kommunikation, og så hellere gå over til at have noget med nogle ugebreve og sådan noget, også at tage orientering om, hvad der skete i skolen. Vi har ikke henviset til så mange undersøgelser, men det er fordi, jeg prøver at følge lidt med. Der var nemlig en, der havde lavet sådan en undersøgelse. Ved I ikke, om I har hørt, hvad det hedder skoleintra eller sådan noget. Det er sådan et intra-system, som man har brugt i skolerne. Og der var der en, der havde lavet sådan en undersøgelse med det. Hun havde undersøgt, at altså fulgt nogle forældreklasser og grupper i Københavnsområdet, og der var der så en forælder, hun var, hun var så enig, men havde tre børn, og hun havde simpelthen det der forældreintra, fordi hun havde jo aldrig tid til at følge op på alle de der ting, der kommer informationer. Men en anden mor, hun blev det sådan meget karikeret, men det var bare sådan, det var. Og hun var altså advokatsekretær også, og hun havde mulighed for hele tiden at sidde og få mad på computeren og se, og så var det den yngste, der fik at vide, at han skulle læse så mange sider til næste dag også. Så hun kunne straks følge op, da hun kom hjem også. Altså, og det er jo fuldstændig, ja, altså, det er jo alt forkert, at man skal være så tæt på, ikke også? Altså, man skal have det, jeg synes, man skal have den der tillid til, jamen, skolen, sørg selvfølgelig for at fortælle børnene, hvad vi vil gerne have, I arbejder med til morgen, eller hvad man nu gør, ikke også? Og så kører det, ikke også? Altså selvfølgelig må man også gerne have en lektiebog og sådan noget. Men det der med, at det sådan bare bliver
spammede sted som, på internet eller sådan noget, også, som man skal følge det minut for minut, det er helt forfejlet, efter min mening. Fordi det hørte jeg engang som rigtig gammel friskolemand, og han sagde, da han sendte sine børn i skole, også, så kiggede han altså ikke i deres skoletasker, før de var færdige efter de der 9-10 år. Altså. Det, der skete i skolen, det var et spørgsmål om nogle ting, der skete mellem barn og lærer. Altså, sådan kan man jo selvfølgelig, der må være en mellemvej, det ved jeg godt. Men altså, det er rigtigt, man skal have tilliden til det, ikke også igen. Altså, det er igen den der hjemmet og skolen og samfundet, det også. Altså, fordi man har valgt en skole, som man synes afspejler det. Yes. Det var det, min forældre havde sagt. Og så er det jo så, som jeg i hvert fald altid siger, at det er en fri skole. Jamen, det skal jo generelt være det her med den korte vej fra idé til handling, at og for det kan være, det er jo helt sikkert også her, både som forældre, men også som medarbejder og sådan noget, at man får en eller anden super god idé, og så mærker man bare lynhurtigt, jamen det er jo der nogen, der er frem til at modtage og arbejde videre med, eller den arbejder vi med i fællesskab. Så kort vej fra idé til handling kan også være, hvis man synes, man har et eller andet problem, noget man gerne vil tale med sin lærer om, jamen, så laver man bare en aftale om, at man taler sammen, og sådan, når det måske om eftermiddagen lige kan det så røre eller andet, men det er en meget væsentlig ting. Og så er jeg altid lige at slutte af med det her, ikke? Der er hinanden i medgang og modgang, og det er jo vielsesritualet. Det var også ham der, Fjerdsjøs Jørgensen, der engang fyrede det af til noget, jeg var til, og det sagde han, jamen, hvis man ikke kunne huske andet for det, man fortalte den dag, så skulle man huske det. Fordi alt er jo op- og nedture, ikke også? Altså, det er det også på en friskole, det oplevede jeg også der igennem de 19 år, jeg var der, ikke også? Altså, og også, at lige pludselig, så var det hele bare håb til, ikke også? Men det bliver godt igen. Altså, det er bare det. Altså, og der er dårlige dage, og der er gode dage, ikke? Der, og man skal, selvom man har været sure på hinanden, måske har haft en overensstemmelse med en lærer eller et eller andet, jamen, så bliver det godt igen. Så kan det være, at man mødes til en arbejdslørdag, og så maler man vel sammen, så man bliver gode venner. Men det blev sådan lidt en komprimeret udgave her, fordi jeg var jo bange for, at man må ikke få en show. Nej, så men hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så må I jo ikke sige til.